med nu, er færdig. Du tænker mig fra starten af. Jeg vil bare prøve. Jeg skulle gerne have lidt rødvin. Den får du. Den får du. Den får du. Den får du. Ja. Du bor efter rødvin. Nej. Det vil være så dumt, at hvis du udlægger, så lægge to der til. Skal jeg lige give den her en pøjs også? Ved du hvad? Kan jeg ikke give det en undskyldning i hvert fald? Vil du have den med prikkerne her nede i den her? Nej, jeg vil godt have ja. Den der. Ja. Tak skal du have. Og det blev 24. Christian. Skal vi lige have den pind, der ligger her? Skal jeg vende at sætte den? Skal jeg vende at sætte den? Det må du være. Jeg er bare ikke sikker på, at Christian er blevet så glad på. Jeg kunne også skynde mig ind med. Det
6. Sure. Det kan nogle gange være sure. Skal du ikke blive op, som det er, tænkt. 16. Nej. Din. Nå, undskyld. Men det er den skole. Du må lige færdig med at skrive. Undskyld. Skrive, hvor 18. Tyve. Seksogtyve. Never say never. Ja. Men så skulle jeg have stødt noget hårdere. 16. Jeg kan ikke vinde hver gang. Nej, nej. Nå, du ved godt, også en blindhøn. Kan finde. Det går nok. Ja, ja. Jeg kan også se, hvad kunne. Ja, det skulle man lave. Ja. 20. Jeg kan godt. Jeg ved dem, men så bliver du... Så starter med at bortdømme. 20.
bare vi skulle lade Benny dømme, så tager vi. Ja. Ja, de er gode tak. Vi kan have sådan en pink fyrer, så han vil have. Vi har talt om whisky og cola. Prøv at høre, whisky og flødeskole. Hvad? Han snakker om cola, det er ikke givet. Nu kan han lide rød, sådan noget. Rød vinder. Så sparer jeg. Skal den? Ja, det må du nok. Så kan vi ikke give det skuld. Nej, det er det. Nå ja, okay. Nej, det er for dumt. Det var tredje gang, at trække skulle. Fine. 0 til vogn. Så lige får sådan en lille dag. Ja, ja. Jeg synes stadigvæk. Ja. 0 med 0. Ja. Vi har 28. 8. Thank you.
16. Vi er på 64. 22. Støtter igen. 8.
Nu er der jo altid flink, Claus. Kan du se det hele her fra? Det kan jeg prøve at gøre. Ja, det var rødt. Var rødt? Ja, så skal du fortsætte. Ja, okay, så. Det gider jeg altså. Okay, så har du meget bedre at høre så meget. Nej, men jeg vil ikke sige, hvis det ikke var det. Nej, altså, jeg retter mig bare efter sandheden. Jeg hørte det nemlig ikke, så jeg hørte det simpelthen ikke. Vi nåede til 50. Er det bande her? Hvad? Er det bande? Ja, bande, ja. Er det der kom nu? Ja. Nej, hvad laver jeg der? 52. Kom derud.
6. Sikker på. Jeg sagde 2. Du sagde 2. Til konto. 2. Til konto. Tænkt. Ja. Hvis den havde siddet lige i masken, så var den sort som en. Og så kan du få den. 36. Hvad? Så mange at lave på.
6. Første gang. Ja, det var første gang. Nå, jamen, det var første gang. Ja, det var første gang. Det første ud, det var første gang. 4. Vi lægger ud med 4. Thank you.
24. Vi er nået til 48. Er du i gang med at støje? Jeg er først stået nu. Godt så. Værsgo og fortsæt. Tak. Streg. Du er sned i nok, Bo. Undskyld. Det ligger jo til en kejl, jo. Fuldstændig selvspillende. Ja, ja. Det er en skoleball. Den spiller sig selv. Det gør den da. Er det ikke en skoleball? Den ligger jo der til en kejl, jo. Og en direktør. Der er ikke noget galt. Det er i hvert fald en direktør til ham Bo der. En streg. Det er det med at lægge op, så man får en direktør bagefter. Ja, men du skal have det godt, Bo. Hvor er du søg der. Ja, men jeg har... Thank you.
Ja. 18. 6 på. Ja. Men mangler 6. Der er konflikt. Han holdt det. Ja, men desværre, vi har holdt med nogen. Så var det måske sådan oppe i troen. Ja, det var det først at han havde det. 18 til brug. Skal noget fast på problemet der? Ja, det bliver det. Og lige nu. Du skal også have lidt at lave. Ja. 10. Jeg skal lige rette den her ind. Yes. Sådan der. Værsgo. Seks og tyve. Sort prik længe væk, så du kan se den. Ja, det vil jeg indtænke gerne. Ja, men jeg tænkte nok, det var det. Ja. Det var nu ikke lige det, jeg tænkte på, men det vil jeg i udgangspunktet gerne. Ja. Det kan godt være lidt irriterende. Det kan det. Ja. Værsgo. Nu har jeg jo ikke det at give skyld. Stå og far.
Ja, Bo, du mangler 6. Distance. Efterstød. Det skulle aldrig have gjort det der, Bo. Nej, jeg ved godt. Men to uger har gjort det, der var godt. Hvor ligger du? Jeg ligger her. Lad ham ned i de der 15 sekunder. Vi har tørt den der en gang, så det kan du tro. Måske komme godt fra start af. Ja, ja, selvfølgelig gør du det. Man skal jo tro på det, ikke? At du ser kun... Det er jo ikke så meget, jo. Nej, det er 98. Ja, det er godt sket. En god serie. Det er det, de siger. Så giver jeg jer en vej. Det skulle du aldrig have sagt. Det. Nej, vel? Size 10 22. Det er godt spørgsmål. 52, 4.
52. Ja. Hvad sker der? Oppo. Rolig nu. Hvad spiller du? Ja, det er det.